Fordelingspolitik. Et udtryk, som dækker over politiske partiers politik omkring, hvordan midlerne skal fordeles i samfundet. For eksempel Venstre stemmer for lavere skat, imens Socialdemokraterne stemmer for højere skat. Værdipolitik. Når man tager værdispørgsmålene til debat, for eksempel ligestilling, abort og indvandring, at give opmærksomhed til de vigtige menneskeværdier, der bliver overset. Fordeling af de 9 partier. Socialdemokraterne. Socialdemokraterne går ind for værdipolitik, da de vægter menneskeværdierne, da det er det, de går ind for. Socialdemokratiet kan man godt kalde den nye Robin Hood, da de siger, tag fra de rige, og vi giver til de fattige. Enhedslisten. Enhedslisten går ind for værdipolitik, da deres mærkesager handler primært om menneskeværdier. For eksempel investere i fælles velfærd, økonomisk lighed, flere jobs og mere tryghed, frihed og rettigheder og grøn omstilling og bæredygtighed. For eksempel mener Enhedslisten, at EU fokuserer mere på markedet og økonomien, men de synes, de skal fokusere mere på miljøet og menneskets velfærd. Johanne Schmidt Nielsen udtaler: Vi skal spørge os selv, hvad er det for et samfund, vi gerne vil have? Uligheden vokser voldsomt. Vores velfærd bliver rundbarberet, og kloden kan ikke klare det mere. Lad os insistere på at passe langt bedre på hinanden, fællesskabet og vores natur. Venstre. Venstre går ind for fordelingspolitik, da deres ideologi er baseret på, at man er sin egen lykkesmed. Altså at alle skal sørge for ens eget liv og for eksempel selv er skyldige, hvis man ikke kan leve så optimalt. De går ind for strammere indvandrerpolitik, højere straffe, mindre udlandshjælp og mindre vægt på miljøpolitik. Altså ud fra deres mærkesager kan man hurtigt se, at de går ind for fordelingspolitik end menneskeværdierne, da de mener, man skal tage hånd om sig selv. Liberal Alliance. Liberal Alliance hælder mere til fordelingspolitik, da de går ind for mere frihed fra staten og lavere skatte. De mener, at mennesket er i stand til at kunne tage hånd om sig selv og tage sine egne beslutninger. Integration. Forstået som aktiv deltagelse i arbejds- og samfundslivet, bør omfatte alle bosiddende i Danmark. Integrationsindsatens fremmeste opgave er at skaffe folk i arbejde, modvirke radikalisering og styrke demokratiet. Kræfter, der undergraver Danmarks identitet som et åbent vestligt samfund, skal mødes med konsekvente sanktioner. Demokratiet skal kunne slå fra sig. Religiøse mindretal skal have lov til at udøve deres religion, men religiøse hensyn kan aldrig stå over demokratiet og ytringsfriheden. Dansk Folkeparti. Dansk Folkeparti mener, at de ligger i midten af begge, da deres ideologi både hælder til værdi og fordelingspolitik. Grunden til det er, at de både går ind for nedsættelse af topskat, kraftig nedsættelse af efterlønnen, men samtidig også går ind for godt velfærd og tryghed i samfundet. Radikale Venstre. Radikale Venstre, de vægter menneskerne. De mener, at mennesker er politik, og politikken kun er her udelukkende for menneskerne. De vægter frihed, respekt og det, der gør os til mennesker mere end for eksempel marked. Derfor går de ind for værdipolitik. For os handler politik om mennesker, der skal kunne forsørge sig selv og forme deres tilværelse, som de vil. Om myndige og frie borgere, der respekterer andres frihed og ret til at træffe andre valg, uanset hvem man er og hvor man kommer fra, kan man læse ind på Radikale Venstres hjemmeside. De konservative. De konservative går ind for fordelingspolitik, da de mener, at der skal mere balance mellem staten og individet selv. Vi har et personligt ansvar for os selv og samfundet, men det vi skal vægte mest er den personlige frihed. De går ind for, at det skal kunne betale sig at arbejde og starte en virksomhed, uden staten skal komme og kunne fjerne den frihed. SF. SF går ind for værdipolitik. De er for EU, da de vil skabe bæredygtig vækst og beskæftigelser. De går ind for kortere straffe over for de kriminelle, da de tror på at give dem en chance til, så de kan forbedre sig i samfundet. De går op i færre farlige stoffer og kemikalier i legetøj, madprodukter og andet, som mennesket er i fysisk kontakt med. Alternativet. Alternativet er svært at placere, da de ingen ideologi har, men har i stedet et manifest, hvor de fortæller grundlæggende, hvad de går ind for. Deres beslutninger er primært taget efter deres 6 kerneværdier: mod, generøsitet, gennemsigtighed,
ydmyghed, humør og empati. Men vi ville placere Alternativet henne ved den venstreorienterede værdipolitik, da deres værdier er meget det samme som Venstre. Og vi siger tak for denne gang. Projektet er lavet af Nada El Sayed, Steffen Holberg, Tarl, Rasmus Larsen og Mark. Og Abu Daus har været så sød og lege speaker. Fortsæt god dag.